kan spille over ringe og få en stodderbøger. Det er det, vi gør. Hej, hvad kæmper? Jeg skal have 2 stodderbøger med ekstra meget stodder i. En fyrstående. Tak, tak. Stodderbøger, mand. Undskyld. Ja? Hvordan vil du definere en stodder? Der stikker en pik ud af brakken. Jeg synes definitionen af en stodder, det er for eksempel ham, der står inde på dansegulvet. Jeg tror godt, vi alle sammen kender ham. Han er lille, en ældre herre, og så har han altid solbriller på. Og nogle gange, så har han også sit Brøndby halsterklæde med. Og så står han ellers bare. Er det Brøndby? Og ser stodderagtig ud. Kan du prøve at vise, hvordan han danser? Sådan her står han. Men en stodder, det er sådan en, der altid har sin venstre ryg. Vi skal bare de små roller der. Hvordan er det? Det står det er sådan en, som en jeg kender, der hedder Jeppe. Han får meget fis. Alle fyre er en stodder. Jeg ved ikke, hvor fucking en stodder er. En stodder er en stodder. Fint nok. Det kan vi godt. En gammel mand på bænken nede ved åen. Sidder med sin stodder og kigger på unge piger. Det er sådan Stodder. Det er sådan en lige her. Det er mig. Det er Robert. Gør med en. En stodder. Ryger hjemmerulle. Går i hardcore tøj. Går til amerikansk fodbold. Ham der. 161 også. Under 61 også. Ses bedste mørke. Ja, har du gemt? En gut, man ikke vil møde i en mørk gyde. Lige her. Stodder. En hjemløs måske. En hjemløs? Ja, det måske. Cool. Ja, tak for det. Det er i orden. Det er helt i orden. Tak for det. Tak for det, ja.